Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har strikket en fin lille trøje her, og den vil jeg gerne dekorere med noget broderi. Broderi kan jo være alle vegne, om det er på dine jeans, eller det er din sweatshirt, eller som her en håndstrikket trøje, så er det bare en fin måde enten at dekorere eller lappe med broderi. Der er nogle fif til at få et godt resultat, og det er dem, jeg vil vise jer nu. Jeg skal bruge det her selvklæbende broderimateriale. Det er sådan noget papir, hvor der er tapet et vandopløseligt materiale på. Og det betyder altså, at vi får muligheden for at overføre en tegning herover til blusen, hvor det bliver tapet fast, og så broderer jeg oven på det. Så det første, jeg skal gøre, det er lige at få min tegning over på det her selvklæbende broderimateriale. Og jeg har været i de gamle malebøger. Malebøger er simpelthen så gode til at have nogle enkle streger og tegne op efter. Det her selvklæbende broderimateriale, det har altså en meget glat papiragtig side, og så har det sådan en lidt nubret ru side, som er det materiale, vi skal bruge, og det er der, vi skal tegne på. Jeg bruger her sådan en, det her det er sådan en Frixoni-pen, altså man skal sørge for at bruge en pen eller en blyant, som ikke har for meget væske i sig. For i og med det her er vandopløseligt, så er en stor fed tus med meget væske i, vil simpelthen få materialet til at forsvinde med det samme. Så her bruger jeg Frixoni-pennen. Og jeg vil så have lavet sådan et lille bamsehoved her på striktrøjen. Så jeg tegner lige mit motiv op, hvor jeg skal brodere efter. Så har jeg fået tegnet omridset op her. Og altså på den ro side her. Og så er jeg klar til at skal placere den der, hvor jeg vil have motivet på blusen. Og det her det er forstykket. Jeg har min lille knaplukning her om i nakken. Og jeg tænkte, at han bare lige skulle sidde hernede og være sød hernede i det ene hjørne. Og så tager jeg papiret af. Og nu er det simpelthen tape her på den her side. Og så skal han lige være hernede. Så trykker jeg det godt fast her. Og det betyder, at nu har jeg motivet klar, og jeg har en god, stabil. Nu vil strikken ikke, hvis ikke jeg har haft papiret på, så vil strikken arbejde, mens jeg syr. Men nu er der en god, stabil bund at lave mit broderi på. Og her har jeg så valgt den her DMC Ecovita uldbroderigarn. Den synes jeg er flot mat, så det sådan blender lidt ind i trøjen, men alligevel giver en fin fylde. Og hvad type sting, og hvad man nu har lyst til, om det er satinsting eller fladsyningsting, det er jo bare, hvad fantasien den sætter i af grænser. Sådan her. Starter vi op lige så stille med ørerne. Og jeg kører lige ned og laver sådan en lille tråd på bagsiden, som jeg så syr henover. Og så fylder jeg ud stille og roligt her i det lille øre. Så har vi starten her. Dem her laver jeg med sådan nogle fladsyningsting, sådan nogle lange fladsyningsting i samme retning. Og tænk på at starte med at brodere det, der ligesom skal ligge bagerst. Altså her kommer der noget tunge og noget næse ovenpå, så jeg tager lige alle de her brune flader i ørerne og i næsen først. Og så konturen til allersidst. Så
Så nu er det simpelthen bare at arbejde mig igennem her efter optegningen og få broderet det lille fine bamseansigt her. Og nålen, jeg syr med her, broderinålen, det er en med spids. Det er sådan lidt sejt at komme igennem materialet, så det er rart, at nålen bare bryder igennem med spidsen her. Og i og med, at det ikke er nogen maskesten, der skal passe ned i strikketøjet her, jamen, så må nålen bare bryde igennem lige der, hvor jeg gerne vil have den bryder igennem. Så kom jeg i mål med det lille broderiprojekt her, og bamsen træder tydeligt frem. Nu skal jeg så have klippet det selvklæbende broderimateriale ned, så der er så lidt tilbage som muligt. Og jeg bruger lige her sådan en applikationssaks. Den er god til ikke at klippe i det forkerte. Og jeg kan sådan lige løsne det selvklæbende. Og så klipper jeg lige rundt her for at få det meste af materialet væk. Der er ingen grund til, at jeg skal vaske mere væk end højst nødvendigt. Så. Sådan der. Så nu er der minimalt tilbage af materialet, og det er så det, vi skal have skyllet op, fordi det netop er vandopløseligt. Jeg kan også godt mærke her omkring en lille smule af det klæbemateriale, der har været på bagsiden af broderimaterialet. Og det her er lidt for et syns skyld for jer her på videoen, at jeg bare har en lille skål vand. Men det er godt at have en pæn stor mængde vand at skylle op i, fordi det er sådan lidt husplads-agtigt, det der bliver opløst. Så almindelig ren vand. Og man kan selvfølgelig også bare vælge at vaske projektet i vaskemaskinen, så forsvinder det også. Det behøver ikke at fjernes, inden man skyller det op i vaskemaskinen. Og nu kan jeg altså mærke sådan en lidt klæbende fornemmelse her. Og så forsvinder det her broderimateriale. Og jeg vil op og have denne her skyllet op i vaskemaskinen med det samme efter. Jeg kan se, at der er sådan en lille smule afsmitning af garnet, og derfor så er det vigtigt, at det ikke bare får lov at ligge og tørre ind, så det skal simpelthen lige op en tur i vaskemaskinen på uldprogram. Men på den her måde får vi materialet væk. Og så skal vi lige have en tur i vaskemaskinen, og så får vi et fint broderi at se. Så er blusen blevet vasket, og alt materiale er nu væk, så det er blødt og elastisk. Og et super fint broderi står frem. Så bare i gang med at brodere på alt dit tøj. Det selvklæbende broderimateriale gør det hele meget nemmere. Rigtig god fornøjelse.